Jeg vil nu gennemgå den grafiske definition af tangent og sekant. Det vi gør, det er, at vi tager en uvilkårlig graf, hvor vi så indsætter et punkt. Og i det punkt, der vil vi gerne have en linje, der går ind og tangerer grafen. Det vil sige, at den går ind og ligger sig helt tæt opad, og ligger altså af lokal linje lige det punkt. Og den skal vi lige strække ud. Og så det punkt her, det har så første koordinaten hernede, som vi kalder x, og så anden koordinaten herudfor, som så er funktionen af x. Men for at finde hældning, så skal vi bruge to punkter, og vi har kun punktet x. Så det vi gør, det er, at vi indsætter et nyt punkt. Bare her. Og så laver vi så en sekantlinje. Eller en sekant. Ja, og så har vi nu lavet vores linje mellem vores oprindelige punkt og så vores nye punkt. Og der har vi en linje, som vi så kalder sekanten. Og den har så også en første koordinat, som så er x plus den afstand imellem de to, som så hedder delta x. Så første koordinaten til det punkt er x plus delta x. Og det samme her, der hvor vores anden koordinat til punktet her var f af x, så er anden koordinatet til det punkt her så f af x plus delta x. Og så er der en afstand imellem de to her, som vi så kalder for delta y. Og det så går ud på, for at finde vores hældning på vores tangent, det er, at vi lader vores sekant her gå mod 0. Det vil sige, altså vi lader delta x, som er forskellen mellem de to punkter, den lader vi gå mod 0. Således at de kommer til at ligge oven i hinanden, når delta x er uendeligt tæt på 0. Og på den måde kan vi så finde vores tangenthældning. Og det kan vi gøre for at skrive det. Så kan vi tage forskellen her mellem de to, og forskellen hernede, og så dividere den. Således at vi får delta x ja, så har vi så de to afstande divideret med hinanden, og de kan også skrives om. Delta y kan skrives om til f af x plus delta x. Delta x minus f af x. Og delta x, den beholder vi bare. Og for at gøre det nemmere, så kan det også skrives om til delta f, kan man også kalde den. Delta f, det betyder bare det samme som det her. Det er forskellen. Og så, ja, tangentens hældning, som vi finder på den her måde, det kaldes f mærke af x. Og det betyder i al sin enkelhed, at delta x
at man lader den gå mod 0. Det virker ikke, den er mousepad. Der. Delta x går mod 0, går så tæt på 0 som muligt, sådan at der bare altså er x tilbage. Og på den måde har man så, finder man så tangentens hældning f mærke af x, uden at have en anden koordinat til punktet. Men det er så ikke alle punkter, det her det kan virke i. Hvis funktionen den har nogle spring, altså funktionen ikke er sammenhængende, eller som her, at den har et knæk, så kan man ikke lade delta x gå mod 0 for at finde tangentens hældning. Det kan ikke gå ind over et knæk eller et sted, hvor den ikke er. Ja, hvor der ikke er graf. Så man vil godt kunne finde den fra her, ved at have en sekant her, men du vil ikke kunne finde den her, ved at have en sekant her.